De nye Renault Clio med automatgear er udstyret med motorvejs- og trafikassistent. En innovation, der vil gøre det nemmere at køre på motor- og hovedveje. Hvordan fungerer denne assistent? For det første giver den dig mulighed for som fartpilot at holde den hastighed, du vælger. Systemet kan også tilpasse hastigheden for at opretholde en ideel afstand til køretøjet foran, som registreres af et kamera og en radar, der er monteret på fronten af din nye Renault Clio. Hvis afstanden til den forankørende bil mindskes og bliver for kort, reducerer dit køretøj hastigheden, uden at du behøver at træde på bremsepedalen. Når afstanden er tilstrækkelig igen, nulstiller køretøjet hastigheden til den hastighed, du har valgt til fartpiloten. Men det er ikke det hele. Motorvejs- og trafikassistenten sikrer også, at dit køretøj holder sin vognbane. Det gør det nemt for dig. Dette kørselshjælpemiddel indeholder flere funktioner. Lad os kigge på, hvordan man aktiverer den første funktion, den adaptive fartpilot. Du skal bare trykke på denne knap. Tryk på den samme knap igen for at deaktivere funktionen. Når kørselshjælpen er aktiveret, lyser denne advarselslampe på instrumentpanelet. Funktionen er operationel, og det er nødvendigt at indstille en hastighed. Det gør du ved at trykke på en af disse knapper ved jævn hastighed. Derefter bliver den aktuelle hastighed din valgte hastighed. Du kan når som helst ændre denne hastighed ved at trykke på denne kontakt for at øge værdien og på denne kontakt for at reducere den. Tryk og hold den nede for at ændre hastigheden i intervaller på 10 km i timen. Du kan derefter justere afstanden til den forankørende ved at trykke gentagne gange på denne kontakt. De fire vandrette sporingsbjælker angiver den ønskede afstand. En bjælke over en kort afstand svarer til en afstand på ca. 1,2 sekunder. To bjælker viser mellemafstande på henholdsvis 1,6 og 2 sekunder. En bjælke for en stor afstand svarende til en afstand til forankørende bil på 2,4 sekunder. Når du har programmeret afstanden, kan du fjerne foden fra speeder og bremsepedalen, mens du fortsat fokuserer på trafikken. Hvis kameraet og radaren registrerer et køretøj foran dig, vises dette på instrumentpanelet. Hvis afstanden til køretøjet foran dig er mindre end den programmerede afstand, bremser din nye Renault Clio automatisk ned for at opretholde den korrekte afstand. Afstandsbjælken blinker, når sikkerhedsafstanden ikke længere overholdes, og du træder på speederen. Du kan sætte den adaptive fartpilot på pause, når som helst under kørslen. Dette gør du ved at trykke på denne knap. Kørehastigheden og afstanden til den forankørende gemmes, hvorefter skærmen på instrumentpanelet toner ud. Du kan også sætte systemet på pause ved at trykke let på bremsepedalen. Hvis du vil genstarte den adaptive fartpilot, skal du først sikre dig, at trafikkens tilstand og trafikforholdene er egnede. Tryk derefter på denne knap. Hastigheden vises igen med en advarselslampe. Hvis den indstillede hastighed er større end den aktuelle hastighed, accelererer køretøjet for at nå den indstillede hastighed. Du kan naturligvis overskride den valgte hastighed, f.eks. for at overhale. Dette gør du bare ved at træde på speederpedalen. Derefter blinker den indstillede hastighed rødt på instrumentpanelet. Sænk hastigheden, hvis du vil tilbage til den indstillede hastighed. Hvis det er nødvendigt, kan systemet også bremse for at holde den angivne hastighed. Når det registrerede køretøj vises med gult, udsender systemet et enkelt bip for at advare dig og anmode om, at du overtager kontrollen. Hvis dette billede ledsaget af gentagne bip vises, skal du reagere med det samme for at undgå risikoen, fordi den adaptive fartpilot ikke er i stand til at bremse tilstrækkeligt for at undgå den. Den adaptive fartpilot indeholder funktionen Stop & Go. Kørselshjælpen fungerer derefter ved mellem 0 og 170 km i timen, når den er aktiveret. Hvad bruges funktionen Stop & Go til? Det er meget enkelt.
Hvis bilen foran sakner farten og stopper, inden den kører videre igen, kan din nye Renault Clio gøre det samme, uden at du behøver at træde på pedalerne. Hvis køretøjet foran starter igen inden for mindre end 3 sekunder, starter din nye Renault Clio automatisk. Hvis genstarten finder sted inden for mellem 3 sekunder og 3 minutter, genaktiveres fartpiloten og stop-and-go-systemet med et enkelt tryk på speederpedalen eller denne knap. Med den adaptive fartpilot og stop-and-go har du en reel køreassistent i tilfælde af trafikpropper. Vigtigt! Efter 3 minutter deaktiveres den adaptive fartpilot, og den elektroniske parkeringsbremse udløses, hvorefter det er nødvendigt at genstarte funktionen. For at gøre det nemt, er fartpiloten med Stop & Go helt kompatibel med Stop & Start og den elektroniske parkeringsbremse. Når den adaptive fartpilot er aktiveret, så motorvejs- og trafikassistenten er fuldt aktiv, skal du aktivere vognbanecentreringen, som gør det muligt at holde køretøjet i vognbanen. Dette gør du ved at trykke på denne knap. Derefter vises denne meddelelse og denne indikator på skærmen. Motorvejs- og trafikassistenten er nu aktiveret. Vognbanecentreringen er kun tilgængelig, hvis den adaptive fartpilot er aktiveret. Hvis ikke, vises denne meddelelse på instrumentpanelet. Ligeledes sættes vognbanecentreringen på pause, hvis den adaptive fartpilot er aktiveret, men ikke i brug. Hvis systemet registrerer, at du ikke har hænderne på rattet, eller at du ikke har reageret et stykke tid, så deaktiveres assistenten, hvorefter denne advarselslampe vises på instrumentpanelet sammen med meddelelsen bevar kontrol og et lydsignal. Hvis den første advarsel ikke medfører en handling, lyser lampen kraftigere og skifter til rødt. Hvis du ikke reagerer, bliver motorvejs- og trafikassistenten deaktiveret. Den adaptive fartpilot er dog stadig aktiv. Assistenten forbliver aktiv, hvis du holder godt fast i rattet inden deaktiveringen. Når du kører ind i et skarpt sving, vibrerer rattet én gang, hvis køretøjet nærmer sig den hvide linje, og du skal derefter reagere med rattet for at holde køretøjet i vognbanen. Hvis du overhaler et køretøj, sættes motorvejs- og trafikassistenten på pause. Hvis du aktiverer blinklyset eller skifter bane med vilje, genaktiveres vognbanecentreringen automatisk. Hvis du vil deaktivere vognbanecentreringen manuelt, skal du bare trykke på knappen Vognbanecentrering eller knappen Adaptiv Fartpilot. Sørg for at vedligeholde kameraet og holde forruden og radaren rene, for at sikre, at dette kørselshjælpemiddel fungerer korrekt. Funktionen kan forstyrres midlertidigt, hvis der er dårligt udsyn eller hvis vejen indeholder hårnålesving. Desuden skal den adaptive fartpilot deaktiveres, hvis du kører med en trailer. Endelig skal du være opmærksom på, at kameraet og radaren kun registrerer køretøjer, der bevæger sig i samme retning som dig. Desuden registrerer funktionen ikke dyr, der krydser vejen, autoværn eller signallys. Vær altid opmærksom, når du kører. Motorvejs- og trafikassistenten i din nye Renault Clio er konstrueret til at give komfort og ro i sindet på motorvejen. Du vil snart ikke kunne undvære den. God tur i din nye Renault Clio.